I dag skal det handle om Faust, om djævlen og om det moderne. Det handler om Goethes Faust. Goethe begyndte at arbejde med Faust allerede da han var i begyndelsen af 20'erne, og han fortsatte faktisk resten af sit liv. Men hvad var det ved Faust, der optog ham så meget, at han ikke kunne blive færdig med det, men måtte tage det op igen og igen? Og hvad er det ved hans Faust, altså værket, der har gjort det så stærkt, at nogen frem omtaler det som det værk, der markerer modernitetens begyndelse. Lad os begynde med Faustmyten. Den opstod længe inden Goethe begyndte at arbejde med den. Her har vi Goethe. Øh, Faust, Dr. Faust var en historisk person, der levede øh, i omkring år 1500. Han blev født ca. 1480, døde i 1539 under meget dramatiske og mange, mange mente ligefrem djævelske omstændigheder. Dr. Faust havde studeret sort magi. Han hævdede selv at være i pagt med djævlen, og mange mente, at den lille hund, der fulgte ham rundt, måtte være djævlen selv. Savnene om Dr. Faust begyndte allerede at cirkulere, mens han levede. Og i løbet af de næste 200 år udkom der utrolig mange folkebøger, skillingsviser, bøger, der blev spillet dukketater og teaterstykker om Faust. Nogle af dem var meget populære og fokuserede især på trolddomskunsten, mens andre var mere seriøse og belærende. Goethe har kendt Faustmyten allerede, da han var barn, fra dukketater og, og lignende. Men hans egen Faust er bestemt ikke en bog for børn. Goethe begyndte at arbejde med Fauststoffet som helt ung, og fortsatte med det igennem de næste 60 år. De ting, som han boksede med i dramaet om Faust, var tydeligvis ikke sådan at blive færdig med. Han kunne ikke finde den endelige form på det. Urfaust, som han ikke selv kaldte det, er hans første udgave. Den begyndte han ca. 1772 og, og arbejdede på den et par år øh, eller lidt mere og lagde den så væk. Han udgav den ikke selv. Den blev faktisk først fundet 100 år senere, hvor man fandt en tysk hofdames afskrift af Goethes manuskript, og så blev den udgivet i 1888. Goethe selv mente altså ikke, at den var færdig. Han tog den op igen og skrev den om fra 1788 til det, der så udkom som Faust et fragment. Og den udkom i 1790. Derefter lå den igen stille nogle år, indtil han omkring år 1800 påbegyndte den, der senere blev udgivet i 1808 som Faust en tragedie og som endnu senere er blevet kendt som Faust 1. Endelig mod slutningen af sit liv, der tog han den så op igen. Det var i 1825, hvor han fra 1825 til 1831 udarbejdede den, der så er kommet til at hedde Faust 2, altså tragediens anden del. Den udgav han heller ikke selv. Han forsejlede den til udgivelse efter sin død, fordi han ikke mente, at samtiden ville tage godt imod den. Og det havde han faktisk helt ret i. Det var ikke den store begejstring, der, der prægede modtagelsen af øh, anden del af værket. Måske fordi det, altså, det er også et monstrøst værk, hvor den første urfaust er sådan en meget ja, en lille, en, en lille, bog, et kort drama, kan man sige. Så er Faust 1 og 2 mere monstrøse værker. En, man har spillet det på et tysk teater, hvor den samlede opførelse faktisk tog 23 timer i træk. Men hvad var det mere præcist ved fagstoffet, der optog Goethe så meget, at han ikke kunne lægge det fra sig, men måtte arbejde på det i 60 år? I det allersidste brev, han skrev, inden han døde, der omtalte han det som det sælsomme bygningsværk, han havde arbejdet på hele sit liv. Og hvad var det, der eller hvad er det, der gør Faust til det værk, som man kan sige markerer modernitetens begyndelse? Lad mig først sige lidt om Fausts stræben. I Goethes version er Faust et menneske, som stræber. Han stræber efter at tilfredsstille sin egne inderste længsler, sit eget sin egen længsel efter viden. Han afviser den herskende religion, den herskende moral, den herskende videnskab. Han vil ved magiens hjælp finde verdens inderste sammenhæng. Da dramaet begynder, befinder Dr. Faust sig i sit studerkammer, og vi møder en restløs mand, der ikke kan finde nogen egentlig glæde, og som ikke finder nogen sandhed eller nogen tilfredsstillelse i den etablerede videnskab. Dr. Faust siger, Nu har jeg grænsket filosofien, retsvidenskab og medicin. Desværre også teologi med ilhu og pedanteri. Og står så her jeg arme fjord og er alligevel lige klog. Jeg er professor og doktor fil. Trækker på tiende år studenterne rundt ved næsen med mine strenge krav om læsen og ved, at vi ingenting kan vide. Han har altså prøvet de fire fakulteter. Filosofien, retsvidenskaben eller juraen, medicinen og desværre også teologien. Og ingen steder har han fundet viden. Han er ikke blevet klogere, simpelthen. I en direkte kritik af opløsningstidens filosofi mener han, at vi ikke kan blive. Altså, hans erfaring er, at man ikke kan vide noget. Faust vil derfor ikke længere henslæbe livet i studerkammeret med et støvede kolber og mukne bøger. Han vil, ud. han vil ikke se månen lyse på gamle støvede ting. Han vil se månen lys på bjerge, på duk, på enge, siger han. Hans verdenssyn er panteistisk. For ham er naturen og det guddommelige et. På et tidspunkt, hvor, hvor øh, Gretien, som han på det tidspunkt prøver at forføre, hun spørger ham om hans forhold til religionen, der svarer han sådan her. Vælver himlen sig ikke over os, Ligger under os ikke den faste jord? Stiger de evige stjerner ikke i deres baner? Ser jeg ikke i dine øjne? Og så videre og så videre. Han svarer med en bekendelse til naturen, som også kunne have været Gødes egen. Kald det lykke, hjerte, kærlighed, Gud. Jeg har ingen navne for det. Følelse er alt. I overensstemmelse med tidens litterær storm und drang, storm- og trængselbevægelse, så mener Faust ikke, at man kan stille sin sjæls dybeste længsel ved noget ydre. Man kan ikke gøre det ved bøger eller ved ydre fænomener. Man kan kun stille tørsten i, i sjælen selv. Og det er så det, som, som Faust han prøver på med magiens hjælp. Han vil fagne hele verden. Han vil li leve livet i al sin mangfoldighed. Og han vil han vil væk fra studerkammeret. han vil ud der, hvor det sker, ud hvor kraften er, ud hvor følelserne er, ud hvor han kan stille sin tørst, ud hvor han kan fagne det hele og selv udvide sit eget selv og blive rystet af det. På den måde kan man sige, at Faust han ligner Goethe selv. Goethe han var også, man kan omtale ham som, eller han bliver tit omtalt som det sidste universelle menneske. Det sidste menneske, der prøvede og faktisk også lykkedes med at omfatte al verdens viden, al verdens kunst og øh, prøve at forene det. Altså Goethe han digtede, og han tegnede, og han malede, og han øh, skrev inden for alle mulige genrer. Han var minister, han var teaterdirektør, han bedrev seriøse naturvidenskabelig forskning inden for ja, morfologi, zoologi osv., og han fik faktisk også det hele til at hænge sammen. Han søgte ligesom Faust også at gøre det efter kan man sige, verdens, verdens sammenhæng. Og han, accepterede, han mente ikke, at den dominerende videnskab på det tidspunkt, hvor han levede, var vejen til det. Altså, han var ligesom Faust også i opposition til tid, tidens dominerende naturvidenskab. Især til Newton, som han mente var, altså, hvis metoder og verdenssyn var alt for mekanisk, øh, alt for reducerende til at omfatte verdens mangfoldighed. Det er altså Fausts ene stræben, kan man sige. Hans intellektuelle stræben efter en viden, som overskrider den anerkendte viden, en viden, som er tættere på livet, som han opfatter det. Hans anden, stræbe er så en, hans anden stræben er så en erotisk stræben efter at følge sin egen lyst, følge sin egen behov og dermed overskride tidens moral, tidens religiøse regler. Det konkretiseres i urfaust i historien med Gretchen, en kærlighedshistorie med tragisk udgang. Faust han efterstræber, forfører og svigter den uskyldige Gretchen, og det får meget dramatiske følger i dramaet. Ikke nok med, at Gretchens mor dør, fordi Faust og Gretchen giver hende sovemedicin for at kunne være sammen i fred. Faust dræber også hendes bror i en duel, da han vil forsvare hendes ære. Og sidst men ikke mindst, så ved dramaets slutning, der befinder Gretsen sig i en fængselscelle, hvor hun er dømt for at have taget, li taget livet af det barn, som hende og Faust har undfanget. Hun skal dræbes ved halshugning næste morgen. Det er der, dramaet slutter. Den her historie øh, var jo ikke helt urealistisk i samtiden. I 1772 var der en, en ung servitrice, som blev halshugget i Frankfurt, hvor Goethe boede fordi hun havde taget livet af sit illegitime barn. Og det var en historie, der gjorde meget stort indtryk på den unge Gøte. I Urfaust fylder kærlighedshistorien meget. Den fylder meget mere, end den gør i de senere Faustudgaver. Men den er også tæt forbundet med den anden historie, altså den om Fausts intellektuelle stræben efter viden. Der er to fristelser, kan man sige, i Fausts univers. Den erotiske fristelse og den intellektuelle fristelse. Og i begge tilfælde så er det Mephistopheles, eller djævlen, der personificerer fristelsen. Men hvem er denne Mephistopheles egentlig? Hvad er det for en funktion, han har, og hvad er det han for en rolle, han spiller i dramaden? Det er meget øh, tvetydigt, kan man sige, eller flertydigt, og det er også en af de ting, som Goethe arbejder med hele sit liv, og hvor Mephistopheles ændrer funktion i de forskellige faustudgaver. Men han gør det også i den enkelte faust, altså i urfaust. Der optræder han meget forskelligt. Da vi første gang møder ham, der holder han en, ja, en kan man sige, skarp og meget morsom satire over viden i al almindelighed og universiteterne i særdeleshed. Og det er en, en meget, øh, ja, en, en spottende satire over universiteterne, som han beskriver som tankefabrikker, hvor, hvor de studerende bare lærer og reducerer alting. Han siger dog også, at der er også gode ting ved at gå på universitetet. Det vigtigste er sådan set, at man finder et sted, hvor man kan spise godt og hvor man kan leve godt. Og der kan også være fordele ved at studere, især hvis man studerer medicin. Så kan man nemlig, siger han, hvis man forstår at spille, han, han, taler til en ung student her, hvis man forstår at spille anstændigt og vinde kvindernes tillid, så kan, man, så kan man i løbet af meget kort tid komme til at berøre alle de steder på kvindekroppen, som andre må stræbe efter i flere år. Mephisto kan karakteriseres meget forskelligt, og det bliver han også i dramaet. Set fra Gretchens synsvinkel, der er han djævlen selv. Han er den rene ondskab. Set fra Fausts synsvinkel, der er han en, som skal hjælpe ham med at få realiseret sine ønsker og opfyldt sine inderste længsler. Og set sådan, i dramaet som helhed, så fremstår han på ingen måde som den rene ondskab. Så er han snarere sådan en, ja, en, figur, der godt kan lide at klæde sig ud. En, der forfølger sensualismen. En, der ja, dyrker de sanslige nydelser, øh, legende, lejende, spillende, ironisk og uden at bekymre sig om konsekvenserne. Mephistopheles er på den måde en uadskillelig del af Faust og Fausts stræben efter viden, efter liv, efter og verden, efter at være selvbestemmende, både fysisk og åndeligt, kan man sige. Faust han spørger på et tidspunkt direkte, er jeg Gud? Og der er ikke noget svar på det i dramaet, men det er tydeligvis det spørgsmål, der som Goethe prøver at udfolde. Man kan også sige, at det, der, det, som dramaet bokser med, er det spørgsmål, som opstod i 1700-tallet med sekulariseringen. Altså, hvis Gud ikke findes, er alt så egentlig tilladt. For Mephisto er svaret indlysende, ja, så er alt tilladt. Han, øh, så forfølg det, du vil. Gør det, du vil. For Faust er det mere problematisk. Han angrer nogle gange, øh, men vil jo gerne... Og så videre og så videre. Og for Gretchen er det naturligvis indlysende, at øh, det må man ikke. Altså hun lever i et kristent univers, hvor gerninger deles op i gode og onde, syndige og dydige osv. Og Her ser vi Faust, der ja, øh, efterstræber Gretchen med Mephisto, der holder øje ved siden af. Mephisto, Faust og Gretchen ser verden på afgørende forskellige måder. Og det er måder, der mødes i dramaet, som mødes og konfronteres, blandes og glider ind i hinanden. Mephistopheles siger på et tidspunkt, i livets flod, i handlingernes storm, strejfer jeg rundt bevæger mig her og der, fødsel og grav, et evigt hav, et vekslende liv. Det er hans, kan man sige, hans verdens opfattelse. Og Faust, han er tæt på ham, når han sætter de her ord på. Hvor samler alt sig til et hele? Gensidigt lever, virker alle dele, som himmelkræfter i en fælles hien. Han lægger altså også vægt, ligesom Mephistopheles, på det vekslende, på det gensidigt virkende. Og det er en helt anden måde at opfatte verden på, end Gretchens og kan man sige, kristendommens opdeling i sort og hvidt, Gud og djævel, godt og ondt osv. Når Faust før, i det citat, jeg vist, lige før viste sagde til Gretchen, at hun kunne kalde tingene, hvad hun, hvad hun ville, så er det selvfølgelig ikke noget, Goethe gør. Han kalder tingene ja, præcis, hvad han vil, og han ved godt, at det betyder noget, hvad man kalder tingene. Og det er det, som man kan sige, at de her citater kan måske anskueliggøre lidt. Måden, vi taler om verden på, er ikke bare ord. Det er også måder at se verden på, måder, verdens opfattelser, livsanskuelser, der ligger i den måde. Og der er der gør dramaet det, at det konfronterer de forskellige sprog og dermed verdensopfattelser, altså sensualismens sprog, moralens sprog, kristendommens sprog. Man kan jo se her, at Mephistopheles sprog og Fausts sprog minder om hinanden. Noget af det, de siger, minder faktisk også om noget af det, Goethe selv skriver i mange andre af sine skrifter. Der er til gengæld en verden til forskel i forhold til Gretchens sprog. Nu har jeg ikke lige et citat med, hvad hun siger her, men da Faust på et tidspunkt kommer ind i Gretens kammer, så karakteriserer han det sådan her. Her ånder følelserne stille, her hersker orden, lever fred. I denne armod vil den fylde et fængsel fuld af salighed. Og det er en, kan man sige, en præmoderne livs- og verdensopfattelse, der karakteriseres her. En opfattelse, som står i skærende kontrast til hans egen måde at opleve verden og sin egen plads i den på. Altså, han er den, der ikke bliver tilfreds. Han kan ikke glæde sig rigtigt. Han må hele tiden stræbe videre efter mere nydelse, mere viden, mere liv. Hvorimod Grete, eller Gretchen, hun er i kammeret, ikke? hvor hun finder salighed i fængslet fylde i armoden osv. Hun stiller sig med andre ord til Hun er, kan man sige, øh, en karakter, der ikke er ramt af moderniteten endnu i modsætning til Faust. I Urfaust, altså den første udgave, er den modsætning endnu kun antydet. Men senere, i de senere Faustudgaver, der bliver den helt eksplicit. Og det bliver den også i det vedemål, som Faust indgår med Mephistopheles. Den ligger som en ja, en implicit viden, kan man sige, i den første Faust-udgave. Den bliver ikke rigtig udfoldet, men det var jo altså også et manuskript, som Goethe ikke mente var færdigt til udgivelse endnu. Men senere i øh, Faust 1, øh, der får vi så at vide, hvad det er for et vedemål, de har indgået. Ikke? At... Mephistopheles skal hjælpe Faust med at få opfyldt sine ønsker og med at forfølge sine inderste længsler. Han skal simpelthen hjælpe ham med at udrette det og få det i verden, som han gerne vil have. Men hvis Faust til gengæld så på bare et tidspunkt bliver tilfreds, hvis han opgiver sin stræben, hvis han ønsker, at øjeblikket skal vare ved, hvis han til det øjeblik, han er i, eller den situation, han er i, siger, var dog ved, du er så skøn. Hvis han med andre ord opgiver sin stræben, så efter at komme videre, efter fremskridt, efter forandring, ja, så skal han tilhøre Mephistopheles med, hvad deraf følger. Om Faust vinder eller taber det her vedemål, det er uafklaret. Og det er også uafklaret i Urfaust, hvordan dramaet egentlig ender. Det ender altså i fængselscellen, hvor Faust kommer for at redde Gretchen med Mephistopheles hjælp. Men da hun ser ham, og da hun finder ud af, at Mephistopheles er med, så vil hun ikke reddes natten her, natten før sin halshugning. I stedet så siger hun til, til Faust, at hun vil bede for ham. Hun bliver der. Faust stikker af, og Mephistopheles udbryder, så hun er dømt. Men hvem det egentlig er der er dømt og hvem der er reddet, den får lov at stå og hænge. Og det gør den i i urfaust, hvor Gretchen mener at det er Faust, der er dømt. Altså ved at tage med Mephistopheles er det ham der ryger direkte i helvede. Mens Mephistopheles jo mener at det er hende der er dømt, fordi hun skal halshukkes. Og i de næste Faustudgaver, der der ender værket simpelthen anderledes. I den anden udgave, altså Faust et fragment, der får vi slet ikke fængselsscenen med. Der slutter værket, fragmentet slutter, da Gretchen er i kirken, hvor hun hører om dommedag og Guds frede. og altså, hun er gravid på det tidspunkt, øh, har ikke født og dermed heller ikke dræbt barnet endnu, men men angrer jo hvad, øh, hvad hun har gjort. I Faust 1, der får vi fængselsscenen med og vi hører Mephistopheles sige, at hun er dømt. Men så kommer der en anden stemme, der får det sidste ord, der siger, at hun er reddet. En stemme, vi ikke ved, hvor kommer fra. Og i Faust 2, tragediens anden del, ja, der vender Goethe blikket et helt andet sted hen mod samfund, mod politik, mod videnskab. I de tidlige eller de præmoderne udgaver af Faustmyten, altså dem, der kom før Goethe, der havde ikke været nogen tvivl om, hvad der skete øh, efter fængselsscenen. At Faust ville ryge direkte i helvede. Det er det samme, som Gretchen mener. Det er derfor, hun bliver i cellen, og lader ham gå sin egen vej med Mephistopheles. Men for Goethe, det Goethe gør i sit værk, det er, at han indfører tvivlen, kan man sige. Han giver et andet sprog. Han giver en anden verdensopfattelse. En, hvor vi, hvor vi ikke ved, vil det faktisk lykkes for Faust, det her? Vil han klare den? Vil han slippe fra det? Øh, altså, hvis Gud ikke findes, er alt så tilladt. Kan man slippe af sted med det, han har gjort? Hvor går grænserne for vores selvbestemmelse, for menneskets autonomi? Og det var jo nogle emner, der var ja, brændende aktuelle i samtiden. Øh, Goethe skrev det her værk inden den franske revolution. Han skrev den midt i opløsningstiden. Det var ting man diskuterede. Hvor går grænserne for, hvad menneske kan bestemme selv? Og det var både over sin egen færden i verden, men jo også over hvordan man lavede samfund. Og det var noget som Goethe i højere grad tog op i de efterfølgende Faustudgaver, Faust 1 og Faust 2, som handler om hvordan skaber man et menneske, hvordan skaber man samfund, hvad er grænserne for? menneskets råderum i verden. Han prøver jo på i Faust 2 også at skrive, eller han beskriver, hvordan man skaber et menneske, altså noget, der foregriber reagensglasbehandling, kan man sige, i, i dag. Han beskriver teknologiens øh, hjælp til mennesket i at ændre verden. Det er nogle af de ting, han tager hul på i 1770'erne, da han begynder på Faust, og som han naturligvis, må man sige, ikke bliver færdig med, fordi moderniteten er i rivende udvikling, han følger den gennem sit lange liv øh, i aktar, bidrager selv til at formulere en ny opfattelse af, hvad mennesket er, og hvad mennesket kan, og hvad mennesket må i verden.